Hallo alle sammen. Og velkommen til den sidste video her på Fage. Yes. Ja, som sagt er det her vores sidste video her fra efterskolen af. Men vi kommer til at lave videoer i fremtiden, når vi ses og mødes. Der kommer også nogle videoer fra sommerferien af, som vi har lavet her på efterskolen. Ja, præcis. Og nu render vi faktisk rundt ned i gården. Hvad fanden var det nu, der lige skete her? Nu kommer vi så til Nornesalen. Der har jo brugt masser af timer herinde, både 10 plus og frokostmorgen. Føj, siger jeg bare. Men der står også et smukt klaver, som har været brugt til rigtig mange ting. For eksempel morgensamling. Men jeg har også spillet på det et par gange. Ja, så lad os se, om det stadigvæk kan. Og det her år, det har vi jo også brugt på meget at køre baghjul, i hvert fald mig og Johannes. Og ja, jeg synes egentlig, jeg er blevet bedre, end jeg i hvert fald var i starten. Der er i hvert fald sket meget på et år. Ja, I kan lige se nogle af de clips, vi har, hvordan vi kører nu. Men det gik jo desværre også lidt galt i starten, da jeg prøvede at tage den her bakke. Ja, det var ikke godt. Så var jeg sgu bagover, så længe jeg sådan lige her, så var jeg. Så er vi lige, som Niklas lige kørte bagover på cyklen og glemte bremsen, da han skulle skifte gear på baghjul, så... Ja, det var smart. Og så landede lige på røven, og var der også knæet nede i et eller andet stenværk. Og nu har jeg bare ondt over alt. Så det er ikke så godt. Men vi kæmper videre, gutter. Yeah. Vi har et mange måltid her, hva'? Ja. Og det er bare helt tomt nu. Ja. Men det er fordi alle er nede og bade, imens vi laver den her sidste video. Ja, det skal jo gøres. Ja. Så, nu kommer vi så til Heimdal. Der var vi heldige, mand. Hallo? Der er ikke nogen. Det her lokale, det er jo blevet brugt til rigtig mange ting. For eksempel at se film herinde, og det er så lige lidt rodet nu. Så kan det gå. Fuck, der stinker sur til her. Det ved jeg ikke. Men herinde var jo også her, hvor at, vi faktisk ramte 80 subs, var det ikke? Det var herinde, vi lagde mærke til det. Så hvad fanden var det nu lige? Vi ramte 80 abonnenter! Det er en joke! Så, nu går vi så videre til musiklokalet. Der har vi virkelig også brugt mange timer inde. Ja, på alle mulige skøre og mærkelige ting. Ja. Men for det meste også spille musik, og der er selvfølgelig altid låst. Men ved du hvad, så bruger vi bare nogle andre effekter. Så, nu er vi på vej over til hallen. Yes, det er vi nemlig. Øj, kan du huske? Kæmpe diller. Hvorfor lyder det som om der er nogen? Kæmpe diller. Fik du det der? De her toiletter har vi bumpet mange gange. Nu kommer vi ned til hallen. Lad os komme ind og se. Det ser ud som det altid har gjort. Fuck, der er også sket mange random ting hernede. Ja, det er der virkelig. For eksempel den der boksepude derovre i Boksepuden. Den har vi sgu haft meget sjov med. Ja, det var måske lidt vildt. Ja, og når vi snakker om vilde ting, der er sket, så havde vi jo også en eller anden svupper her. Havde vi ikke? Jo, hvad var det nu? Ja, det var også lidt mærkeligt. Men der skete jo også noget virkelig vildt hernede. Mig og Thomsen, vi vandt jo en frame-pris. Det var jo vildt. Og det filmede jeg faktisk lige præcis herfra. Vi vil sige tusind tak. Jeg havde virkelig ikke regnet med at stå her og vinde en pris, fordi der er virkelig mange gode filmer her. Yes. Godt sagt.
TikTok-stjerner. Men scenen den er væk nu, og sådan er set ud normalt. Ja. Hey! Så er vi kommet ud igen i det gode vejr. Ja. Fodboldbanen her, multibanen, den er vi fandme fået brugt meget. Og især til at sparke røv på folk. Jeg har faktisk sparket lige derhen for 3 dage siden eller sådan noget. Når det er sommer på vores fede udeområde her, så har vi også nogle gange waterslides, som vi lavede den anden dag. Og det så cirka sådan her ud. Du kan lige i min løg. Ja, det var jo meget sjovt. Om vinteren, så sker der altså også sjove ting. Ja, for eksempel så kælkede vi super meget her i vinters, og det var fandme sjovt. Ja, vi er klar. 2, 1. Ja, og Forvejen til Skole har stadigvæk en formidabel udsigt. Så er vi på vej ovenpå. Jeps, vi går op mod værelserne nu. Og så har vi også fundet Headland. Ja, hvad så? Hvordan går det? Ja, det går godt. Jamen, vi så ham i første video. Hvordan er det at gå på Forvejens efterskole? Jamen, det er meget dejligt indtil videre, at jeg får mange nye venner og godt fællesskab, og altså alle de er meget søde og alt muligt. Det er også godt, at du kan holde varmen. Vi ses! I kan se nu, han har lært at holde varmen. Skjorten er på, solbrillerne er på. Vi kører for dig. Ja. Hjerte på benen. Ja. Lækkert, mand. Ses. Nej. Så er vi kommet på Freisal. Ja. Og det ligner fandme lort. Men vi har jo også lavet lidt lort i den gang. Var der ikke også noget med, at Bella hun blev trukket herhen af? Jo. Nej! Og så har vi fundet Mathias Thomsen endnu en gang. Goddag. Hvad er så, Fyre? Og så skal jeg lige spørge dig en sidste gang, ligesom i den første video. Hvordan er det nu egentlig at bo heroppe på Freisal? Jo, det er jo meget fint, ikke? Altså, lige nu er der lidt stille, men normalt kan det godt varme lidt, fordi folk de hygger sig. Jamen, det er sgu fint. Ja, nu er det lidt stille, men ellers er der lidt støj nogle gange, fordi folk de hygger. 10 ud af 10. Det er 10 ud af 10 at bo heroppe. Det er fandme hyggeligt. Så ses vi, godt? Ja, vi ses. Ja. Det var hyggeligt. Og vel. Hey. Nu kan der bare bade, ikke? Nu er vi på Balders. Jeps. Det ser også fint nok ud. Det ligner faktisk lort. Jeg ligger lidt rundt omkring. Skal vi prøve at gå ind på mit værelse? Ja, lad os se. Det ser lidt rodet ud, men Var der ikke også et eller andet mærkeligt, der skete sådan lige herovre eller sådan noget? jo. Der er et kill. Double kill. Hvad foregår der? Ja, det var noget mærkeligt noget, der skete. Ja. Det var ikke engang mit værelse på det tidspunkt. Hvad fanden? Nej, det er det nu. Ja. Ja, og når vi snakker om værelser, så er vi faktisk på vej ind på mit gamle værelse. Ja, som nu er Laurits'. Jeps. Og ja, fuck, der er også rodet herinde. Jeg ved ikke, hvad der sker. Ja. Ja, det var sgu vildt. Ja, og der var faktisk også noget andet, der var vildt. Var der ikke et eller andet med den der vandhane, der var fucket helt op eller sådan noget? Hvad var det nu? Så nu skal vi lave det højeste vandfald nogensinde. Kom nu. Skru nu bare helt op for lortet.
Det er så det, der skete efter, at... Update på situationen. Nu tror vi så svupper hen. Ja, fordi det sejler rundt og bugter meget vand. Ja, Laurits offrede sig der, må man sige. Ja, og han har sgu også lavet andre vilde ting. For eksempel lige her. Lige meget hvad der var galt, fandt jeg ud af, ikke en plan for det hele. Og se mig nu, jeg er lige hvor jeg vil være, altså kan lade sig gøre for mig. Så jeg tror lige at tage en tår. Ja, så tak fordi I har set med på den sidste video her fra Forberedens Efterskole. Ja, som I kan se, så er der sket virkelig meget på det her år. Jeps. Så står vi her. Den aller sidste dag. Sidste dag, stor tudedag. Ja. Fuck den ramte lige da vi stod med familiegruppen der sidste og krammer. Så tænker jeg lige, shit mand. Det har fandme været et godt år. Ja, virkelig. Jeg der skal på efterskole. I skal i hvert fald glæde jer til et virkelig fantastisk år. Virkelig, I kommer til at savne det til sidst også. Ja, og I får så mange vilde minder, det har vi i hvert fald fået her. Ja, Forvejens, og det kan vi klart anbefale til på den her efterskole. Ja, virkelig. Ja. Det er et virkelig godt sted. Mange af de her minder, dem har vi jo også prøvet at få ned i videoerne. Og så vil vi bare sige tak til alle jer for at have fulgt med på kanalen. Ja, alle jer, der skal gå her næste år, alle der bare ser med for at synes det er sjovt, eller ser det fordi de skal på en efterskole. Bare alle mennesker. Tak for at I har set med. Det vil sige. Så lige pludselig så ses vi igen her på YouTube, når vi ses. Det kommer bare. Der kommer flere videoer i fremtiden, så meget kan vi afsløre. Ja, det gør der i hvert fald. Men tak fordi I har set med. Ja, tusind tak. Yes. Vi ses lige pludselig. Hej. Mor sagde, at jeg en dag vil se tilbage med et smil. Lige meget hvad der var galt, fandt jeg ud af at lægge en plan for det hele. Og se mig nu, jeg her af, lige hvor jeg vil være af. Altid kan lade sig gøre for mig, så jeg tror lige at tage en tår for alle de år, jeg aldrig får tilbage. Yeah. Alle dem, der har fulgt med på vores kanal i det her år, det er sådan noget sagde. Det har sgu været fedt, og uden jer, så havde vi på ingen måde lavet så mange videoer eller fået nogen visninger overhovedet. Så ja, og lige nu der er vi faktisk i gang med at filme vores sidste video. Ja, det er vi, og vi vil spørge, om I vil være med på et lille klip til vores sidste video her på FAD. Yes. Så hvis I bare vil lave noget larm, så filmer vi heroppe. Er I klar til noget larm? 3, 2, 1. Tak for det.